har været på for hele kampen. En anden hun har trænet et eller andet med fjernbeløbning og skole. Så hun tror simpelthen ikke at kortslutte, da hun kom ud i feltet. Hun sagde til at få det, så så hun skulle. Jeg har lavet det, så jeg går ned. Se, kom til ham, så har jeg det hele med. Hun var i hvert fald dernede, fordi vi var derovre til at prøve. Gracias.